Ikke bruge våben her. Det er kun slåskamp. Så når jeg tæller ned til 3, så slås vi, okay? Står hver hjørne. Og det er alle mod alle, okay? Jan. Er I klar? Fortæl mig, det med de hjørne. Er I klar? Ja. 3, 2, 1, nu! Jo. Jeg slår det fantastisk ned. I danser bag. Dø nu. Filhan. Så er det kun mig til tilbage. Tøs. Tøs. Hvor er du henne? Hvor er du henne? Til lykkeskud. Motherfucking team, du er pisse